udskiftning af termostat i tørrepunkter, så er step 1 at finde det, der skal bruges. Det ene del, det er værktøjssættet, som ligger inde i den aluminiumskasse, som er på værelset henne ved indgangsdøren, som skal bruges til at pille radiatoren af og skrue op bagved. Og det andet er, at man skal have fat i selve termostaten, som skal skiftes, sikringen. Og det er de her informationer, man skal bruge der. Den sørger vi selvfølgelig for at levere. Men det var det ene. Første del af operationen er, at man skal have fjernet den her holder, eller vindues- eller radiator, håndklædet tørre. Og der sidder 4 skruer. En umbraco-skrue heroppe, en herover, og så sidder der nede i bunden her, hvor man kommer til her under neden og under her. Og dem løsner man stille og roligt. Den skal trækkes ud bagefter, hvis den skal trækkes den her vej ud. Så derfor behøver man ikke nervøs, for den falder ned. Man løsner de 4 umbraco-skruer, og når man har gjort det, så piller man stikkontakten fra. Den sidder derinde bagved. Og så løfter man den lige så stille ud og lægger den ind i sofaen inde i stuen. Man skal huske at passe på, for der sidder den her, som ikke, den må ikke komme ned og stå på den, for den kan risikere at knække af, og så går radiatoren i stykker. Så derfor, når man løfter de 4 skruer, tager strømmen fra, så tager man lige så stille den her, og går ind i stuen og lægger den inde på sofaen på ryglænet. Så den ligesom kan ligge der, så vi bagefter kan trække vaskemaskinen og tørretumbler ud inden fra hullet. Step 2 følger.